Axel. Løft fødderne! Ja, det er da en dårlig vane. Det giver sådan lidt slattent indtryk. Så den der grimme trøje, du går rundt i. Hold kæft, for den der grim. Ja. Er du bøsse? Ja, på en måde. Du ved, Axel, så alt sådan noget med Grand Prix og med bobler og store kostymer og sådan noget, jamen, jeg lapper det i mig. Og så er det din kat. Den klamme kat, der render over ved mig. Jeg ved, jeg tager min kompressor, og så stopper jeg den op i snuden på din klamme kat, så den eksploderer ud over dit klamme hus. Jamen, det er da måske en meget god idé. Axel, sådan noget, det har du jo meget mere styr på. Hvordan man lige takler sådan nogle dyr. Så falder jeg fandme din æbletræ! Nej, Axel! Så kan jeg ikke lave æbleflæsk til dig! Axel, jeg siger, så kan du ikke få æbleflæsk. Æbleflæsk? Så skal vi ikke hellere gå ind og få en lille bid kringle? Kringle? Ja, så kan du fortælle mig lidt om mekanikken. Er det bare almindelig benzin, man putter i sådan en? Ja, og olie. Ja. Hvor mange hestekræfter kan sådan en have? 2,6. Ja. Er det meget, eller hvad? Nej,